De fleste landsbyer i Danmark står over for en kæmpe udfordring og et valg. Vil de syne hen og langsomt tømmes for liv? Eller vil de vende udviklingen og tiltrække nye beboere? For pilen peger i én retning. Det er sådan, at folk flytter fra landet. Faktisk så er det sådan, at for yderkommunerne har der været et fald på 3,6% inden for de sidste 7 år. Men er udviklingen uafvendelig? Kan en landsby beslutte sig for at overleve? Nogen gør ved at være et alternativ til byernes villakvarterer eller boligblokke. Der er ingen god mavefornemmelse i at bo i et villakvarter, et nyt villakvarter. Det er der jo ved at bo i en gammel landsby. Hos os kan du få et godt liv, men arbejdet må du køre efter. Til gengæld venter naturen og landsbyfællesskabet, når du kommer hjem. Sådan lyder tilbuddet fra landsbyerne Rønbjerg ved Skive, Ålsrode på Djursland og Fjelstervang ved Herning. Landsbyen Fjelstervang ligger i Ringkøbing-Skjern Kommunes østlige del, nærmere bestemt mellem Herning, Hvidebæk og Kibæk. Fjelstervang har et befolkningstal på 475, med en tilvækst på 10% gennem de senere år, og en gennemsnitsalder på 35 år. Fjelstervang ser sig selv som en grøn landsby med mange muligheder for friluftsliv, et stærkt socialt sammenhold og et godt bosted for børnefamilier. Når man bor sådan et sted som Fjelstervang, så lærer man bare fra barns ben af, at alle ligesom bliver nødt til at skal hjælpe til for, at et samfund som det her ligesom kan, ja, der sker noget. Borgerne i Fjelstervang er aktive og ikke bange for at bidrage til fællesskabet. De ejer og driver for eksempel byens købmandsbutik i fællesskab. I 2005 samlede borgerne i Fjelstervang 1,3 millioner kroner ind i bygning af Landsbycenteret. Et åbent multihus, som bruges af hele landsbyen, skolen og kirken. Dem, der bruger Landsbycenteret, det er i formiddagstimer og i skoletid, der er det skolen. Hovedsageligt. Eftermiddagstid er det alle andre, der har tid, og om aftenen er det hele, alle i Fjelstervang, der bor. Jo bedre faciliteter der er, jo flere kommer der til. Det tror vi på. En af de, der bruger Landsbycenteret i Fjelstervang flittigt, er Annette Sønderby. Også som frivillig og aktiv. Annette og hendes mand, Kent, har 3 drenge, Tobias, Nikolaj og Kasper. De går i Fjelstervang skole, og Nikolaj og Kasper bliver hentet i SFO'en af Annette. En af fordelene ved at bo i en landsby er afstandene. De er korte, så hele familien Sønderby kan bevæge sig rundt på cykel. Dog ikke Annette, når hun skal på arbejde på Regionshospitalet i Holstebro. Men cyklen er perfekt til skolen, til landsbycenteret og til købmanden, hvor familien køber de fleste dagligvarer. Det er så dejligt nemt, når man kommer hjem og så tager hen til købmanden, og så er, man kan få jo også det, man skal have. Altså. Og hvis der ikke er noget, så er de simpelthen så flink til at skaffe det hjem også. Så og, jamen, det er det, der skal være egentlig sådan til det daglige. Ja, det er der. Og så er det simpelthen så fedt også at komme hjem og så snakke med, så møder man nogen lige at få snakket med dem, og ja, hvad sker der? Og, ja, nyt og lige få hils på forskelligt med. Ja. Så det er et rigtig godt samlingssted også. Og det er også det, den har en rigtig stor betydning af, at det er der. Ja, altså man kan sige, at vi prøvede jo lige en periode ikke at have en butik, hvor vi så blev ind. Det var vi simpelthen nødt til at skulle have som samlingssted også, og til at kunne handle. Så der blev simpelthen samlet ind, så vi alle sammen har en anpart i den. Eller man har mulighed for at have en anpart i den, men det er ikke noget krav, man har det, men vi kunne skyde nogle penge i det. Når Annettes mand, Kent, skal på arbejde, sker det også på cykel. Han har fået job i landsbyens foderstofforretning, så nu arbejder han få minutter fra hjem og skole. Fjelstervang, det har altid været sådan et sted, hvor man arbejder sammen. Og det er også sådan, at man har hørt lidt, kommer ikke så langt herfra, men det er sådan det ry, det har haft. Altså det er, alle kender alle, og børn, de er trygge ved byen. Altså det er, hvis der er en, der falder og slår sig, så ved folk jo egentlig, hvor man skal rette henvendelse for at for hjælp eller for at få fat i deres forældre eller noget andet. På landet har man ofte fritidsjob som taxachauffør for sine børn. Men i en landsby som Fjelstervang,
Der kan man cykle eller gå til det meste. Og bor man som familien Sønderby med masser af plads omkring sig, ja, så har man landlivets glæder lige uden for døren. Ja, det er godt. Ja, det er ikke for hønsene, ikke? Så, så jo, selvfølgelig tager det noget tid, men på den anden side, så er det også det er prisen at få hen og godt arbejde og køre efter det, og så kan man sige, jamen, så kommer jeg hjem, og så har man det her hjemme, det vi skal have. Altså man kan sige, vi har noget dagpleje, vi har noget børnehave, vi har en god skole, og masser af fritidsaktiviteter, både for unge og gamle, kan man sige. Vokser man op i en landsby, må man ofte rejse væk for at få en uddannelse. Men de unge i Fjelstervang glemmer ikke deres landsby. Det gælder også for Nana og Anna, der går på HHX i Herning. I fritiden træner de et pigehold i rytmisk gymnastik. Men det er jo aldersgruppe fra 4. til 8. klasse. Så det er nogle store spring, vi har herude, fordi vi ikke er så mange. Men fordi det er så et lokalt, lille lokalsamfund, så kan man jo godt sammen. Så det er rart nok. Så man er vant til at være sammen. Når man bor sådan et sted som Fjelstervang, så lærer man bare fra barns ben af, at alle ligesom bliver nødt til at og skal hjælpe til, for at et samfund som det her ligesom kan... Ja, der sker noget, og altså for at folk gider at mødes og ja, komme sammen. Og det synes jeg da helt klart er rart at være med til også at træne sådan nogle piger som de her, og ligesom mærke, at de er glade for at komme og lave gymnastik. Og ja, også bare det der med at være sammen. Altså det er vigtigt, når man bor i sådan en lille by her, at man ligesom lærer alle at kende og ja, har det sjovt sammen. Og der er nogle ting at samles om. Nana og Anna har med de nye studiekammerater i Herning mødt unge med opvækst i en større by. Og de er meget anderledes end unge fra Fjelstervang, synes de to piger. Jeg kan jo glæde mig flere måneder forud til for eksempel Fjelstervang Byfest eller til en opvisning herom. Eller, altså, det gør de bare ikke sådan helt på samme måde. Og man kan også godt mærke det der med, at de forstår bare ikke det der, den der værdi i at være et lille samfund. Altså, ja, det forstår de bare ikke, ligesom vi gør. Fordi de altid har været vant til at bare lige kan tage et sted hen, når de vil. Hvor vi andre, vi har skulle sørge for transport. Men så har vi jo bare været en stor flok herudfra, der har taget afsted sammen og fået noget sammenhold ud af det. I Fjelstervang at det lykkes at fastholde de unge og inspirere dem til at vende tilbage, en sjælden bedrift for en landsby. Der er nemlig ofte for få unge i landsbyerne til, at de kan skabe deres egne rammer og kultur. Hvis de skal have en ungdomskultur, så skal de flytte sig, fordi de skal blive nødt til at samle sig så i den nærmeste gymnasieby. Altså for at opleve en ungdomskultur. Og det vil sige, at de skal transporteres. Og så bliver de pludselig afhængige af deres forældre eller nogle andre, der vil køre dem. Og det betyder, at de rigtig meget bare længes efter at bo det sted, så de er fri for den der. Så de flytter fra stedet med en oplevelse af at være spærret inde, og at der ikke er plads til dem. Og så hvis man vil noget godt for sit lokalsamfund, så skal man prøve at se på, hvordan er rammerne for at skabe en ungdomskultur her. Hvad er det for nogle rammer, vi giver for at få et modspil til det, vi har? I stedet for at forsøge at skabe rammerne, nogen bare skal passe ind i, så skal man måske overveje, hvordan får vi skabt rammer til at få modspil, så det bliver dynamisk og udviklende. Når de unge flytter fra landsbyerne, må nogle andre flytte til, hvis landsbyerne skal overleve. Derfor søger mange landsbyer at gøre sig tillokkende for nye tilflyttere, men ikke landsbyen Olsrode på Djursland. Olsrode vil være et sted, man ikke vil flytte fra, ikke ret længe i hvert fald. Olsrode på Jyllands næsetip er en landsby med 210 indbyggere. Beliggende på Djurslands østspids er der fra Olsrode 9 km til Grenå. Samtidig ligger Ebeltoft, Randers og Aarhus i en rimelig pendlerafstand fra Olsrode.
Der er stort set ingen muligheder for at købe ind i Ålsrode. Til gengæld er der billige huse og byggegrunde tæt på skov og strand, samt en god børnehave og skole. Inden for de sidste 5 år er der bygget 8 nye huse i Ålsrode. Mange af tilflytterne er vokset op i Ålsrode, er flyttet væk, men også tilbage til Ålsrode igen. For der er noget særligt ved at bo i Ålsrode. Jeg kan ikke finde ret mange negative ting ved at bo her, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Vi savner ingenting, han rigtigt. Det gør vi ikke. Vi savner sgu ikke noget. Det er bare godt at være her. I Ålsrode arrangerer borgerforeningen hvert år blandt andet juletræsfest, fastelavnsfest og høstfest. Der arrangeres desuden fællesspisning i forsamlingshuset, en årlig cykeltur og en årlig rendag, hvor byens beboere i fællesskab rydder op i byen. Centralt i Ålsrode ligger Ålsrode Tømrerfirma, en stor familieejet virksomhed med 100 ansatte. Ålsrode Tømrerfirma er landsbyens eneste erhvervsvirksomhed og kan med sine over 100 år mønstre 5. generation i virksomheden. Tømrerfamilien Allermand kan altså se tilbage på flere generationer i Ålsrode. Vi er jo født til at bo her. Vi er glade for at bo her. Det er en rigtig dejlig by. Den ligger rigtig godt. Vi har en dejlig beliggenhed. Og skov og strand tæt ved. Der er højt til himlen her, hvidt til vægen. Så det er, og hvem vælger det? Ja, det gør vi også, der har boet her altid, og dem, der kommer forbi og har tilknytning til det. Og børnene, det flytter ud og flytter hjem igen. Jeg har den store fornøjelse, at begge mine knejder flytter hjem igen, selvom de har været ude og prøve at kigge lidt rundt i verden. Så de kommer også hjem igen. Jeg tror ikke, det var fordi, de skulle hjem til mor og far, men altså, de har også haft en fornemmelse af, at det er godt at være herude. Vi har en dejlig landsby. Claus Allermand er 4. generation i Ålsrode Tømrerfirma. Han har 3 børn, og den ældste søn på 21 har netop også fået svendebrev som tømrer. Selvfølgelig bor Claus Allermand og familien i Ålsrode. For selvom Claus har været ude i verden, så vender han hjem igen, og så måtte ægtefællen Merete følge med. Hun sagde egentlig ikke så meget, fordi det var sådan lå meget i korten. Jeg har aldrig været meget konkret omkring det, at jeg var født og opvokset herude, og hvis ellers alt gik som det skulle, og jeg blev færdig med at læse, jamen, så skulle vi flytte herop omkring på et eller andet tidspunkt. En tilflytter fra storbyen med urealistiske drømme om det gode liv på landet risikerer at blive skuffet, for der er mange ulemper ved landsbylivet. Lang transport til alt andet end natur og naboer, for eksempel. Men Claus Allermand vidste præcis, hvad han gik ind til, da han valgte at bo i Ålsrode. Og det samme gør hans børn, når de skal vælge, hvor de vil stifte familie. Jeg kunne godt forestille mig til, at i hvert fald nogle af dem vil gøre det. Jeg tror også, der er nogle af dem, der vil søge andre steder hen. Og jeg tror også, der er nogen, nu har de set, hvordan faren han er som tømmer. Og det vil de aldrig nogensinde komme til at være. Men jeg er også sikker på, at de har en tilhørsforhold til byen. Og som jeg vil ikke blive forbavset, hvis der var 2-3 stykker ud af de der 3 børn, jeg har, og 3 mor har, der vil bo i byen. Ålsrode kan fremvise huse og andre bygninger fra mange tidsaldre. Fra bindingsværk til gule mursten, men også helt nye, moderne familiehuse finder man i landsbyen. Så også Ålsrode har sit villakvarter, Bakken. Herude der var det meget lyst og åbent og plads omkring os, det kunne vi godt lide. Og så blev det her. På toppen af Bakken har Malene Veje bygget et nyt hus sammen med Claus Drejer, der er født og opvokset i Ålsrode. Altså jeg kunne måske egentlig godt have tænkt mig, at der var lidt butikker og sådan, ikke? Men når vi så begge to arbejder inde i Grenaa, og man er derinde hver dag, jamen, så betyder det jo ingenting. Og herude der er der bare, jamen der er have, det er ikke stranden og noget natur, og det kan vi godt lide. Der er lidt ro omkring os. Trygt for børnene også, sådan, ikke? At der er nogen, hun har sin storebror og sådan noget inde, der er nogen at lege med lige over på den anden side, og sådan noget, man godt kan, altså behøver ikke have en legeaftale, som da jeg måske var mindre, og sådan noget. Så skulle man lige aftale, at man skulle være der, og man skulle komme hjem til en bestemt tid, og sådan noget. Her kan man bare lige løbe over og være en time og komme hjem igen. Det synes jeg var dejligt. At der var andre børnefamilier her også.
Børnene i Aarhus Rode har få kilometer til den nærmeste skole, Mølleskolen. Her er børnehave, SFO og fra 0. til 6. klasse. En god skole tæt på. Men ikke afgørende for Claus og Malenes valg af bosted. Altså hvis ikke der havde været en skole, så havde vi bygget her alligevel. Fordi det er det der med, at grunden er stor, og man ikke bor så tæt her. Altså det er naturen og stedet, vi godt kan lide. Og så havde vi også fundet ud af det med skole alligevel. Altså der er jo Grenaa, som ikke ligger her så langt herfra. Så det kunne også have fungeret alligevel. Der er der mange, der har sagt, altså, især til mig, tror jeg, hvad vil du derude, ikke? Altså, der er der bare ingenting, altså. Men når de så kommer herud, og de kommer ind i vores hus, og især her i køkkenet, hvor der kommer så meget lys ind, ikke? Jamen så, det kan de godt forstå, ikke? At, altså, udsigten, ikke? Om aftenen, man kan se solnedgangen, og der er bare så dejligt her jo, ikke? Og så kan de jo godt forstå os, hvorfor vi vælger sådan et sted. Claus og Malene er nybyggere. Men nybyggere i den landsby, hvor Claus voksede op. De valgte villakvarteret, men et villakvarter ved en landsby med historie og forskellighed. Og det er netop en af kvaliteterne ved at bo i landsby, mener byens gamle tømrer. Jamen, forskellen på Aarhus Rode og nybygget villakvarter, det er jo, at i et nybygget villakvarter, der er der jo ingen, der er jo ikke noget historie i det. Der er ingen sjæl, der er ingen følelser, der er ingen god mavefornemmelse i at bo i et villakvarter. Nyt villakvarter. Det er der jo ved at bo i en gammel landsby, hvor der er en masse forskellige byggede huse, og nyere huse, og gamle huse, og gamle gårde, der er bindesværkshuse med stråtag. Nem adgang til skov og strand, nærhed til naturen, sådan lyder også argumenterne for at bosætte sig i Aarhus Rode på Djursland. Og sådan lyder også argumenterne for mange andre landsbyer. Jamen det, der tiltrækker folk for byerne, det er, at de har let adgang til naturen. Så hvis man skal gøre noget i sin strategi, så skal man sikre, at den adgang er der. Nærhed til naturen er også den vigtigste grund til, at folk vælger at bo på landet eller i en landsby. Men selvom naturen måske kan ses fra køkkenvinduet, så er den ikke altid lige let at komme ud i. I langt de fleste landsbyer og lokalsamfund har man faktisk ikke adgang til naturen. Der er man faktisk spærret inde af den. Fordi at marker er så store, der er ingen markveje. Selvom der kun er 300 meter til stranden, så skal du gå 5 km af en befærdet landevej for at komme derned, fordi der ikke er adgang til den natur, som man faktisk flytter derud for. Så hvis man vil gøre noget, kan man sige, for sin pendlerlandsby eller for sin landsby, så skal man sikre sig, at der er adgang til det, som folk flytter derud for. Netop adgang til landskabet og naturen. Det var altså, og det betyder, at man skal begynde at arbejde sammen med de omkringboende landmænd, som jo har de arealer, der ligger op til omkring og udvikle ruter i landskabet. Folk flytter på landet for at få plads og komme tæt på naturen. Men når de først er flyttet ud, skifter argumentet. Nu er det foreningslivet og mødet med forskellige og anderledes mennesker, der bliver det særlige ved at bo i en landsby. Sådan er det også i landsbyen Rønbjerg sydvest for Skive. Et dynamisk landsbymiljø tæt ved Skive, sådan definerer Rønbjerg i Sydsalling sig selv. Ikke bange for at definere sig som en pendlerlandsby, flyt trygt på landet, men vær alligevel tæt på, hedder det på landsbyens hjemmeside. Her bliver det også fortalt, at der kun er 10 km til Skive, og at Rønbjerg ligger ca. 45 km fra både Holstebro, Struer, Vinderup, Nykøbing, Viborg og Herning. Det er en lille landsby uden et fantastisk naturområde, og så er det samtidig en by fuld af aktivitet. Rønbjerg ligger tæt på Flyndersø og et stort naturområde med hede og plantage. Men uberørt natur tæt på hoveddøren er ikke nok, hvis man skal lokke aktive tilflyttere til, mener de i Rønbjerg. Lynhurtigt internet, en gratis lokalavis
og et aktivt foreningsliv kan de også byde på. Her i vores område, der er der sådan en stemning for at gøre nogle ting. Altså hvis der er nogen, der ligesom begynder at brænde igennem og synes, det her det kunne være en rigtig god idé, så er det ligesom, du får nogle ildsjæle, der ligesom trækker læsset og trækker andre med. Og lige så når man så har en kerne sådan lokalt, der sådan brænder for en sag, så breder det sig som sådan små ringe i vandet. Og så er vi kan begynde at trække folk hertil. Frem til 1995 var navnet Rønbjerg nok mest forbundet med flødeis. Nu er Rønbjerg Mejeri og flødeis lukket, og bygningerne står tomme. Men i Rønbjerg arbejder de med nye idéer til at skabe nyt liv i det gamle mejeri. Imens arbejder andre borgergrupper med at forny Rønbjerg og gøre området mere attraktivt. Gamle bygninger rives ned, idrætsfaciliteterne gøres bedre, og en naturlegeplads er på vej. Vores vision for fremtiden er at få flere folk til byen, altså flere til at flytte hertil, specielt børnefamilier. Husk det, vi skal bruge den hjemme. Og glidebanen. Kaluna-koret øver i kirkeladen ved Præstegården i Rønbjerg. Dirigenten Torben Kær leder korets 30 medlemmer gennem et alsidigt repertoire fra musicals og jazz til folkeviser, salmer, rytmisk og klassisk. Og korsekretær og webmaster er også med. Det er dejligt at synge, man bliver glad af det. Det er ligesom, når man kommer hjem efter sådan en god aften, så er man sådan helt løftet. Man får en slags saltvandsindsprøjning i sådan en dagligdagens trommerum. Jeg kan også godt lide at synge. Jeg synes, det er dejligt. Jeg har altid godt kunne lide det. De to landsbyer, Estvad og Rønbjerg, har en fælles hjemmeside. Her fortælles om gode danske værdier, sammenhold og fællesskab. Der fortælles også om en skole med fremtidsrettet pædagogik, musik og undervisning i naturen. Og så er der gode fritidstilbud, dagligvarebutik og natur så langt øjet rækker i Rønbjerg. Alt sammen kvaliteter, der skal formidles. Det er sådan en infoskærm, som vi kalder den, informationsskærm, som fortæller alt det nyeste, som sker i byen, så man er fuldstændig opdateret hver uge. På infoskærmen ved købmanden i Rønbjerg kan man se, hvornår Kaluna-koret øver, men det behøver medlemmerne af koret ikke en infoskærm, en lokalavis eller en hjemmeside for at vide. For kan de ikke huske det, møder de nok en, der kan. Det kan jo ikke undgås, at vi støder på hinanden i samling, fordi vi er jo ikke så mange. Altså, vi møder jo hinanden ved købmanden, eller til nogle af de andre aktiviteter, der foregår i sportsklubben, eller op i hallen, eller i skolen, eller sådan nogle steder. Så klart, vi kender jo også hinanden på alle mulige niveauer. Så jeg synes, det er jo det, der gør det dejligt, at vi sådan har nogle forskellige ting, vi kan snakke om. At det ikke kun er nogen, man kender fra kor, men du kender dem også fra andre områder. Og det er jo det her nærhed lokal ånden, som ligesom skinner igennem. Og det synes jeg, at det der er med til at skabe det her landsbymiljø, altså det gode landsbymiljø. Det gode landsbymiljø bliver først og fremmest skabt af mennesker, men også fysiske rammer og muligheder gør en forskel. Så borgerne i Rønbjerg er i gang med at forny deres landsby. Med i projektet er det blandt andet at flytte vores boldbane om til vores hal, så det ligger mere nærliggende. Det er mere nærliggende, det ligger sammen med hallen, og vi er ved at planlægge en stor naturlegeplads og få vores stier rundt omkring Flyndersø gjort ordentligt igen, så der er flere, der kan gøre brug af dem. Og samtidig er der også nogle stiprojekter, nogle områder ind i byen, som vi også er i gang med. Midt i Rønbjerg ligger de gamle bygninger, efter den navnkundige isfabrik, Rønbjerg Mejeri og Flødeis. Nu står bygningerne tomme, men en gruppe ildsjæle arbejder på igen at koble Rønbjerg med is. Hvad er is? Altså is er jo mange ting. Og det der kunsten i dag, det er jo at så finde noget, som der er et publikum til. Og ikke bare, altså ikke kun dansk publikum, men vi skal også tiltrække turister. Og i forvejen så arbejder Skive Kommune med sådan en turistpolitik, hvor man gerne vil skabe nogle fyrtårne, som så kan være med til at skabe en fælles salgsplatform. Og der mener vi godt, at vi kan være en del af det, fordi vi har noget helt unikt. Blandt andet naturen, som er skabt af istiden. Og så har vi jo Rønbjerg Is, den gamle isfabrik, som jo egentlig er en anden del inden for is, hvis man snakker is. Altså nydelse.
Og derfor tror vi på, at det her det kunne være et rigtig spændende projekt. Om det så lykkes at skabe de midler, det er jo så det store spørgsmål. Men det er jo det, vi arbejder på. Og vi er også godt klar over, at vi kan ikke gøre det alene i sådan et lille lokalt samfund. Men vi kan støbe kuglen, og så er vi ret sikre på, at vi kan overbevise nogle andre om, at det her det har altså en fremtid som et spændende projekt. Natur- og landsbyfællesskab, foreningsliv og fritidsaktiviteter, gode rammer for sport, idræt og friluftsliv, billige huse og byggegrunde, tryghed og nærhed, frisk luft, plads og jord under neglene. Landsbyerne har masser at tilbyde de, der gerne vil bo på landet og arbejde i byen. Alligevel bliver der stadig færre mennesker i landsbyerne. Og i kampen for at overleve, konkurrerer landsbyerne med hinanden. Og i den kamp er det ikke nok at sige, at vi vil være pendlerlandsby. Altså hvis alle landsbyer i hele Danmark lavede den strategi, så er det ikke en holdbar strategi. Men hvis det er en måde ud af rigtig mange andre måder, så kan man sige, ja, så har man et tilbud om, her bor der mennesker, som gerne vil bo i et pendlersamfund. Men hvis de alle sammen er det, så er det jo en dårlig strategi, så skal de til at konkurrere med hinanden for at være pendlersamfund. Altså, hvad skulle argumentet for at vælge det ene sted frem for det andet sted være? Hvis det bare det her det er en pendlerlandsby, fint, så kan jeg lige så godt vælge den ved siden af. Hvad er argumentet for ikke at vælge den ved siden af i den her situation? Hvad skulle det være? Så ville der jo være nogen, der døde alligevel. Men endnu er der børn på landet og i landsbyerne. Og børnene i Fjelstervang går stadig til rytmisk gymnastik, og Nana Vesterager træner dem. Men hvad med fremtiden, når hun engang selv skal stifte bo og familie? Jeg har mange år sagt, altså faktisk fra da jeg var lille, at jeg helt klart, hvis jeg får børn og en mand og engang skal slå mig ned, så vil jeg flytte tilbage til Fjelstervang. Jeg kunne ikke ønske mig det bedre i hvert fald. Det der med at kende alle og føle sig tryg, og man kan gå ud i byen og lege helt til sent om aftenen, og være nede på stadion, når man vil, og altså, giver bare noget helt særligt. Det er sådan lidt ubeskriveligt, men det kunne jeg godt ønske for mine børn i hvert fald, at de også skulle have lov til at opleve.